afholder jeg et giveaway inden for Superawesome, hvor I kan vinde op til 50.000 emeraller. Alt information vil stå i beskrivelsen. Jeg kommer til at være stille igen. Okay, er vi klar? Nej. Hvad siger YouTube? Velkommen tilbage til en ny video. I dag så sidder vi simpelthen sammen med Champion Wiltham, som nogle af jer kender. Og ja, vi skal ind, og så skal vi give nogle M's ud til folks inde på den her Doe-server. Der er lige nu næsten 50 på. Vi har fået sat en lille spleef op her, som ham har lavet herovre. Han er best. Og så tænker jeg bare, den som vinder her, skal vi sige, hvor mange M skal de have, Champion? 6K måske? 7K for hver omgang, vi tager den her. Okay, 7K. Og så Kav, han spreder lige på hvad hedder det nu, budskabet. Så. Vi er famous ja, nu. Explosion, vi er famous. Hvornår kan det mene? Hallo, jeg skulle sige fra Mathieske, at du var tyk, Champion. Nå, nej, men det er fordi, at jeg er Mathieskes mor. Det er sådan lidt akkurat. Ja. Jamen, det er sådan lidt uheldigt, fordi jeg kan ikke huske, at jeg har fået ham. Men jeg er åbenbart... Han er rigtig speed demon. Ham er en af 200 IQ. Prøv lige at komme herover. Hvor er du henne? Herover i siden. Prøv lige at overveje det der. Okay. 200 IQ på ham, kan jeg godt sige. Hvis han bliver stående der, så smadrer jeg altså blod under ham. Altså hvis han... Og han, da han tog den. Lærke tog den. Romku. Kasper, der var en vagt, der troede, at jeg var med i eventet. Så han prøvede... Hvad siger du? Vil du der, eller hvad? Hvad? Hvad er han? Hop væk fra den, eller jeg smadrer den. Du skal hoppe derovre? Hvem er lige der? Jeg har ikke OP. Ja. Jeg går rundt og smadrer det hele nu. Deathmatch. Oj. Hvordan er der vand? Det var sgu ham, der vandt. Er det ham? Nej, der er stadig en ham. Baddy er stadig. Hvad fanden er du stadig her? Ups. Vi mishandlede ham for meget. Ej, det var måske lidt ondt, det der. Ej, det var sundt. Du får en til chance, Baddy. Jamen altså, så mangler han en skov. Gå på det gang. Sådan der, endelig. Det tænkte jeg også. Nå, rip Baddy. Var det ikke hans egen, han kom til at gå ned i? Han kan da ikke smadre ind over. Nej, det var mit hul. Var det mit hul? Ja, jeg gik og smadrede om bagved ham. Jeg regnede da ikke med, at den ville falde i. Når Don han har vundet Don, to gange, kan du høre mig? Begge to gange til nogle teknikaliteter, så Hørte du det der? Når du fik glemt mig på? Nej, men hvad sagde du? Der var en, der gik over og sagde, hej Lærke, skal du dø? Slap af. Yikes, okay. Det var toxic. Okay. Hvad, altså det er no wonder, vi har MeToo i 2021, altså. Det var sådan en lille dreng, der sagde det til hende, der er fint. Men jeg synes altså, der er mange, okay. Der er... Åh, de kan smadre, så er vi er i gang. Så for sent. Åh, det lag er helt vildt. Ja. Nå, så crasher serveren. Gjorde den? Nej, men prøv at se. Altså, jeg tror, jeg bliver kigget lidt, fordi jeg flyver rundt og kaster snibbolde. Mit Minecraft kører dårligt lige nu. Ja, det gør det Discord der også. Gør det det? Og slap af, der er mange snibbolde. Ej, din mic den lagger lidt. Snib. Ej. Det er lige til en clear lag, det der. For satan. Ej. Ja, okay, jeg tror altså bare lige, vi cutter til, når serveren ikke lagger mere. Romkugle. Vil du 1v1 for 5 KM's? Okay.
Magnus? Magnus, vil du en ved en romkugle for 5 KM's? 5 KM's er, er der på linje. Okay, 2 sekunder. 2 sekunder. Nej, men ikke her, jeg TP'er. Sådan der. Nå, nu kan jeg. Så på scenen. Så. Fight to the death. Kom så. Nej, rumkuglen, man vinder. 5K! Oh, no! Nej. Ja, det var sgu bare okay. Det. Så, altså, jeg skal bare lige vise, at jeg er meget bedre end rumkuglen. Prøv at se. Meget bedre. Flæk ham. What, du får el, rumkuglen? What, du får el? Kreativ reach. Du taber en ved en, du taber en ved en. Det er kreativ reach. Romkugle, dårlig vagt. Husk at like og subscribe. Det er bare det ene. Prøv lige din mic bugger sådan lidt. Prøv lige at gøre det igen. Like og subscribe. Du skal lige kigge på mig, romkugle. Romkugle, du skal lige kigge på mig. Jeg får helt noget bugger, ja. Sådan der. Hvad? Kig på mig og se det nu. Jeg jæger. Hallo, hvad laver du der? Hvad skal du komme på? Ved du hvad du skal sige? For helvede. Du kan også lige sige det dumme, ikke, hvis du vil være med. Som I nok hørte i starten af videoen, afholder jeg et giveaway inden for Super Awesome, hvor I kan vinde op til 50.000 emeraller. Alt information vil stå i beskrivelsen.